Mit navn er Annika. Min kæreste Hanne og jeg er lysttyve, det vil sige, at vi bliver betalt for at stjæle ting. Jeg anede ikke, at æsken ville blive vores sidste job. Om 13 timer er jeg død. Proyecto una cosa, que la ganas. No más largas. Ne. Jeg tager æsken til David, og du henter pengene. Hallo? Godmorgen, Annika. Din fucking lysttyv. Har du slugt DVD'en? Smæk den i afspilleren og se den. Jeg vil have min æske igen, din møgfisse. Smil du på. Hvem fanden er du? Jeg er bjerget. Jeg vidste ikke, at de skulle levere æsken til bjerget. Ingen fucker med ham. Når først han er færdig i en, så kan man være ret sikker på at være færdig. Nu har han min kæreste. Tænk på mig som antagonisten i din historie. David, hvad laver du? Ikke noget. Jeg skal bruge æsken. Okay, vent. Når vi får et job, fungerer det sådan her. En person, i det her tilfælde ham her, vil have en genstand, i det her tilfælde æsken eller indholdet i æsken. Han ringer til låneren, som i det her tilfælde ringer til David, som i det her tilfælde ringer til os. Vi tager æsken til David, som giver den videre til låneren osv. Men låneren, ham kommer vi til senere. Jeg skal bruge æsken. Hallo, æsken, nu. Den har låneren. Bacon og æg, bjergets gorillaer. Det er altid dem, han sender afsted, når der er ting, han ikke selv kan tage sig af. Giv os kassen. For helvede, Bacon. Det her er låneren. Han bor her sammen med Lola, som han sælger ud for at tjene lidt ekstra penge ved siden af. Fucking russiske børnepimp. Hans mest trofaste kunde er ham her. Han betaler altid lidt ekstra. Hvad laver du her? Giv mig æsken igen. Bjerget er efter mig. Bjerget efter dig. Og så kommer du her. Ja, du er en stor dreng, ikke? Du kan godt klare dig selv. Hvad kender du til Bacon og æg? Det er engelsk morgenmad. Bjerget vil have sin æske igen, så han har kidnappet min pige. Bjerget har taget din pige. Så giv mig den fucking æske. Hold det på med skuret! Lola! Lola! Lola!
Du er virkelig begyndt at irritere mig. I har skudt min Lola. Det fucked up var, at det eneste jeg kunne tænke på var, hvad fanden der kunne være i den æske, siden hun ville gå bag om ryggen på mig for at få fat i det. Så skyd hende dog. Well, I remember just where I was